det meste af ugen, der har Kerteminde været belejret af sådan nogle store maskiner, Honda Goldwings, og de er kæmpestore. Og jeg tænkte på, Palle, ja, om du giver en tur? Jamen, det kan du da sagtens på, men så bliver du nødt til at smide hatten og få en hjelm på. Men jeg skal også have en fotograf med. Har du plads til ham? Ja, men ham kan vi smide over i sidevognen herovre, så kan han få en tur der. Så tager jeg også en hjelm på. Så kan vi putte din hat ned i. Har du et bagagerum også? I bagagerum, ja. Vi har et lille bagagerum her. Jamen, det var jo ikke så tosset. Så ligger han godt der. Sådan. Det er jo faktisk lidt ligesom... Så sidder du i en lænestol, ikke? Ja, jeg sidder sørme ligesom hjemme i sofaen. Ja, det er godt. Det er ikke meget galt. Så er vi klar. Kan du høre mig nu her? Ja, det kan jeg godt. Så er det jo fint. Så kører vi. Det er for øvrigt min Camblet, der hører til den. Så har du den med bagpå, eller hvad? Ja. Men så fylder du jo ligesom en bil med campingvogn. Ja, det er tæt på. Vi er 5,5 meter lange, og der er vi kører med den. Palle, hvorfor skulle det være en Goldwing? Det er fordi, at når man er, nu er ude at køre, og man skal have mor med, og det er en fælles interesse, fordi det er det faktisk, når det er, at vi kører på sådan en stor maskine. Det er en dyr investering osv. Så skal lillemor også have det behageligt, og så har hun desværre også lidt at skulle have sagt ind i mellemhjemme. Men det er jo også en dyr investering, som du siger. Hvad koster sådan en her? Ja, men sådan en som den her, den er jo så fra 1993 af. Den kan erhverves i dag for lige godt 200.000 med sidevognen. Det er jo også en slat penge. Det er en hel del penge, men nu er det jo så også sådan, at alle de mennesker, der kører Goldwing, de er jo lidt op i årene, og børnene er fløjet hjemmefra, og man har haft lidt friværdi i huset, og så siger man så, jamen, så skal man have opfyldt sin drøm, og så køber man så den der store motorcykel, som er så dyr. Denise, vil du ikke fortælle mig, hvad det er for en maskine, det her? Jo, det er jo en af de ældre modeller, og den er jo så fra 80. Men selvom den er så gammel, så er den utrolig pæn i gruppen, synes jeg. Hvor længe har det været din? 3-4 år. Ja, omkring. Men jeg har kørt rigtig mange kilometer på den allerede, for jeg kan godt lide at køre rundt til træt på den i Europa. Hvad har du i sidevognen? Der har jeg min hund, og så sover min handicappede søn dernede i, når vi kører på langtur. Så ligger han dernede og sover. Så det her med motorcykler, er det en mandeverden? Det er jo hovedsageligt, men vi er faktisk, jeg tror, vi har regnet ud, at vi er nok en 6-8 kvinder, der kører. Så det er jo ikke mange ud af alle dem. Så det er det, bestemt. Hvordan har du det med det? Fint. Det er da meget sjovere. Ja. Tannik, kom herop. Men det er også din motorcykel, ikke også, Tannik? Jeg har bare sidevognen. Sidder du i sidevognen? Ja, vi har en aftale om sidevognen, at hans cyklen er min. Kører hun godt nok, din mor? Tjernik, du skal sige ja. Hvad er det bedste ved at køre motorcykel? Jamen det bedste ved at køre motorcykel, det er jo, at du oplever naturen og duften og den friske luft. Og man kører jo stille og roligt. Man har ikke stress og jag og pisker og staler og nogen som helst. Vi kører stille og roligt ud. Nyer naturen. Hvor stærkt kører I? Jamen altså, nu er det her jo altså godt nok en cykel, den kan køre de her 180 eller sådan noget, men når du så sætter en T-vogn på, så begrænser det meget, at du kan kun køre omkring de der 130. Men normalt så ligger vi på omkring de der 95 km i timen. Det er jo ikke så voldsomt stærkt. Nej, det er det ikke. Altså, vi ræser ikke af sted eller noget som helst. Nu kommer jeg jo direkte fra travbanen, så jeg skal selvfølgelig høre, hvad med hestekræfterne på sådan en her? Ja, der skal du godt nok have nogle heste stillet op, hvis du skal følge med, fordi den her, den har altså 103 heste. Sådan. Jamen, så vil jeg sige tusind tak for turen. Jamen, velbekomme, ja.